har vi sådan en eller anden form for strategisk ledelse. Det kan være det politiske niveau, byråd, regionsråd, bestyrelse i et statsligt selskab, folketing, ministerie, der udgør det her. Det er også der, hvor sådan kan man sige, forvaltningsledelserne. Det er der, at de store tanker, de ligesom bliver tænkt. Og så har vi nedenunder, der har vi så driftorganisationen. Driftorganisationen, det er dem, der skal levere de offentlige ydelser. Og det er, hvad enten at det er indsatte, eller det er ansatte, der skal uddannes, eller det er indlagte, der skal behandles, eller det er papir, der skal udfyldes. Og den her driftorganisation, og det er sådan den der målsætning, vi har, som ligger overordnet, og som et eller andet sted vel også er hele ideen med uddannelse, den her nede, den skal det unden fløjt med til at råbe neglene og være noget mere effektiv. Altså, vi har mange udfordringer inden for den offentlige sektor. Der er en udfordring, der sådan overskygger dem alle, det er økonomien. At den offentlige sektor står i en situation, hvor den skal levere flere eller de samme ydelser for de samme eller færre penge. Og det er lige præcis det krydspres, som vi står i. Altså de politiske ambitioner gør rent faktisk, at det økonomiske pres er stigende. Og det bliver ikke meget bedre, der handler om, at i det øjeblik, den offentlige sektor begynder at udvikle sig, vil det meget, meget ofte have nogle negative konsekvenser i forhold til økonomien. Det er faktisk det krydspres, der hedder, at jo bedre vi gør det, jo større bliver vores problemer. Det er egentlig den, sådan, hvordan håndterer vi det? Jamen altså, svaret, når man spørger den strategiske ledelse, og som i og for sig er det svar, vi uddanner ledere til at kunne håndtere, det er, at vi har brug for udvikling, forandring. Og efterhånden er vi blevet så trætte af de ord, så nu kalder vi det innovation. Det er sådan den der holdning, der handler om, jamen vi har brug for en innovativ adfærd, hvis vi bare gør det smart. Og det er i høj grad lederne. Det er lederne, der skal sikre, at det bliver gjort smart. Når vi diskuterer de ledere, som vi skal uddanne her, det er sådan et eller andet lag hernede, jamen så er der i hvert fald 3 opgaver, de har. Det ene det er, at de skal jo sådan set stå i spidsen for de her forandringer. Sikre sig, at de bliver bidraget, de bliver omsat i forhold til den her organisation. Så skal de imødegå modstand. Fordi vi er per definition som mennesker, i hvert fald i forhold til nogle af de bøger, de her uddannelser, der er vi imod forandringer. Og så har vi altså også den, at de her forandringer, det er en aktivitet, der skal prioriteres, men den skal ikke prioriteres højere, end vi er i stand til at have en kontinuerlig drift på samme niveau. Altså vi står, og det er jo en af for sig, det de her ledere gør, og det var jo det tredje krydspres. Vi står mellem forandring og drift. At et eller andet sted skal de her mellemledere kunne håndtere det krydspres, der hedder, at vi skal hele tiden evne at ændre os. Altså man kan sige, at den eneste konstant, der er i den offentlige driftorganisation, det er, at den er konstant i forandring. Så nu står vi altså i en situation, hvor man er som leder i et krydspres mellem den strategiske politiske målsætninger og driftorganisationen. Med et eller andet sted folk hernede, der er dybt loyale over for faget og borgerne, og folk heroppe, der er dybt loyale over for økonomien og borgerne. Der tror jeg, at når vi diskuterer uddannelse, der er det vigtigt at sige, at forandring. Og det er sådan også noget af det, som det her projekt, og også andre projekter begynder sådan at sige, det er, at når vi diskuterer hele udfordringen og forandringen, så er der egentlig 2 typer af forandringer. Der er på den ene side, der har vi de faglige og de fagligt funderede forandringer. Vi skal gøre det bedre, vi skal gøre det mere effektivt. Det er også det, man sådan, når man diskuterer omkring den upåagtede innovation, hverdagsinnovation i offentlige organisationer, bruger det der ord. Også i høj grad nogen af den diskussion, der er omkring rehabilitering. Så handler det om, vi er i stand til at udvikle fagligheden på en sådan måde, at den imødegår de udfordringer, vi har. Både er mere ressourceoptimal, men faktisk også i stand til at give nogle bedre løsninger i forhold til lederne. Det er der mange ledere, der er enormt gode til. De er enormt gode til at få driften og faglig udvikling til at hænge sammen. Det er ved Gud også personaleledelse. Udfordringen her, det er at kontrolspandet er ved at blive for stort. Fordi faglig ledelse kræver nærhed og deltagelse.
Det gør også, at man mange steder udnævner koordinatorer, fordi nu er kontrolspandet blevet for stort. Og det gør, at vi faktisk åbner op for et nyt ledelseslag, som vi bør tænke i forhold til rent uddannelsesmæssigt. Så har vi den anden type af forandringer. Det er de organisatoriske forandringer. Det er, at vi siger, at de udfordringer, vi har, de kan modsvares gennem fusioner, gennem omlægninger, gennem nye ledelsesstrukturer, gennem opgaveglidning mellem institutioner, for eksempel hospitaler, primærkommuner, imellem private, offentlige instanser, ved at de samarbejder for eksempel omkring uddannelse osv. Og den her, den fungerer, og den her kobling, den uddanner vi langt hen ad vejen til. Den her kobling, den fungerer også, fordi det ligger i faget. Der er bare 2 ting, der ikke rigtig fungerer. Og det er måske der et eller andet sted, at uddannelsen har overset. Det er der, hvor jeg ser det her krydspres. Det ene, det er, hvordan får vi de her organisatoriske ændringer rodfæstet, udviklet, indarbejdet i forhold til driften. Og det er den der udfordring. Det er ikke en udfordring, man taler om, men man må sige, at det er ganske vanskeligt at få skabt den her kobling. Muligvis fordi, at man heroppe har udviklet en logik, som på mange måder gør det vanskeligt at få skabt et ejerskab til organisatoriske ændringer blandt de ansatte nede i driftsorganisationen. At den logik, der er dernede et eller andet sted, at der ikke rigtig bliver gjort plads til den. Altså, så hvordan får vi skabt den her kobling? Langt værre bliver det, at man har jo oplevet, at faktisk så er der mange steder, man skaber nogle enormt flotte faglige resultater. Rehabilitering er jo netop et sådan eksempel på, at man nogle steder faktisk har skabt nogle resultater. Der hvor koblingen bliver enormt svag. Det her. Der er ingen tvivl om, at den strategiske ledelse har set, at der er en faglig udvikling. Problemet er bare, at der i den der proces ligesom sker et knæk. Og lige præcis den der kobling her, den kan jeg ikke se, der er måske i virkeligheden krydspres. Faktisk er de faglige uddannelser og mange af de der faglige organisationer enormt dygtige til at uddanne faglige ledere. Faktisk også i stand til at bruge det her. Der er måske brug for, at de her ledere får en eller anden form for en dimension, der handler om, at der er et personalpolitisk element i det. Det skal de nok også tilegne sig, dem der evner det her. Der er også enormt gode til at uddanne ledere heroppe. Det er det, som erhvervsakademierne, det er det UC'erne gør, det er det, også langt hen ad AMU gør. Men lige præcis, hvordan får vi skabt den her kobling? Og når vi et eller andet sted snakker om, at det skal være praksisnært, så er det den her kobling i hverdagen, og den er så svær, og den er så specifik, og den er præget af så mange indre konflikter, at jeg tror sådan set kun, at den kan skabes i en kontekst mellem de ansatte og den leder, i forhold til lige præcis de problemstillinger, der er. Der er ikke brug for kun praksisnært, der er faktisk brug for virksomhedstilpasset i ekstrem grad. Hvordan kan vi uddanne de her fagligt dygtige ledere til at få den her kobling til at fungere? Og så måske virkelig den allerstørste udfordring. Det her niveau. Hvordan kan vi bidrage med kurser, der et eller andet sted får dem til at bare være en lille smule ydmyg og lyttende til, hvad der foregår nede i organisationen? Fordi det tror jeg faktisk er det allervigtigste. Og det er sådan nogle af de her projekter, og det der vi ser. Og svaret på det her, det har jeg ikke.